Nu, jeg prøver lige at fortælle. Du skal bare sige, at du tager ud og så gør det. Du tager jeg 1000 her. Det er jo ligesom vi snakker om på skibet. Men der er en fælles pulje for alle medlemmerne. Fond. Med nogle kroner i, som, og hvor de kommer fra, det ved de måske godt. Det. Og udover det, så er der det her, at alle der medlemmer har citroner. Så der er et vis antal citroner i omløb blandt medlemmerne. Sådan her. Dem har de simpelthen på deres... Dem har vi. Ja, og en ting i step 1, det behøver ikke at være deres mobiltelefon, det kan jo simpelthen bare være, at deres profil på hjemmesiden, de logger ind, og så har de. Så for at lave det så simpelt som muligt, så starter man med en hjemmeside. Okay. Og så sørger man for, at der er balance imellem antal citroner og så antal kroner i fonden, sådan at én citron... Ligesom bitcoin? Nej, ikke ligesom bitcoin. Fordi bitcoin er alt for kompliceret og alt for... Her der er det simpelthen... Hvis der er 5 kroner i fonden, så er der 1 citron i omløb. Og pengene i fonden, det kommer så med, at alle medlemmerne betaler, eller investerer faktisk, fordi de ejer den del af fonden. De investerer mellem 100 kroner og 1000 kroner per måned. Så der tikker penge ind i den her fælles pulje, som de alle sammen er fælles om. Og for de 100 kroner, der får de 40 citroner. Som er 5 kroner hver. Ja, så det hænger ikke. Men det vil sige, at de får flere citroner, end der egentlig er penge i fonden. Ja. Og grunden til, at det ikke hænger sammen, det er fordi, at... altså man kan også sige... Ja, og fonden kan ikke blive udbetalt. Men nej, hele fonden kan ikke blive udbetalt, fordi den måde, et medlem får... Det kommer lige til at lidt, hvordan et medlem får penge fra fonden. Men det er simpelthen for at skabe mere flow. Ja, altså man kunne godt starte med at sige 20 citroner for 100 kroner. Ja. Så er der præcis 1 citron for 5 kroner for fonden. Men alle pengene kan ikke blive udbetalt fra fonden. Så man kan lige så godt producere flere citroner, fordi... Ja, for at skabe mere flow. Ja. Og hvis det senere viser sig, at nu er der lige pludselig for få penge i fonden, for eksempel, jamen så nedjusterer man citronerne. Frugtbarheden i citronhaverne. Fordi hver bruger har en citronhave. Så skruer man bare kollektivt ned, så alle haverne ude... Visner samtidig. Ja, altså alle haverne, de producerer nu kun 30 citroner om måneden i stedet for 40 citroner. Så det justerer man kollektivt. Hvem bestemmer det? Jamen, det er fast besluttet på forhånd, at der skal være balance. Og det er efter en bestemt algoritme, simpelthen. Altså, det kan man beregne. Så har man en matematiker, der laver det med algoritme? Ja, det er ikke nogen, der har besluttet det. Det er simpelthen en computer, der bestemmer det. Okay. Det kommer ikke til at virke som sådan en ydre magtfaktor i forhold til den enkelte bruger. Hvis det er open source, så er det jo ikke som en magtfaktor, så er det jo kendt. Mm. Ja, altså det er ens for alle, ikke? Og formålet er at simpelthen bare justere balancen. Mm. Så at man altid kan veksle sine citroner til kroner. Og det de medlemmer her skal gøre, det er jo, at de kan likvidere til at starte med i... For eksempel, du har din idé om at lave et rasthus, som er en fremragende idé. Så en idé kunne være... Et rasthus. Et rasthus. Og så vil jeg sige, en anden idé, det er faktisk selve lemongøvet. Fordi det her, det er ligesom et... Det her, det er et fundament, som alle ejer. Og ud fra det fundament kan man så lave apps eller sociale medier, som bruger det her framework. Og det er så alle, der har lyst til at bruge et framework, som bruger de her profiler og bruger citronerne. Og der er lemongøvet en af dem. Men de idéer, de kigger så ind, og så kan man så sætte sine citroner på de idéer, man synes om. Så du kan, hvis du er med, så kan du reklamere på Facebook, eller hvor man har lyst til sin... Hvis jeg har lyst til at støtte mit rasthus, så melder jeg ind i
det bliver så Sprout Out iværksætterfællesskabet for at Så det genopstår, eller hvad? Men det bliver jo så kun til noget, hvis der er nok. Jamen, lad os sige, du får... Tanken er så, at man får... Jeg får 999 citroner. Ja, hvis du for eksempel skal bruge 1000 citroner for at veksle fonden. Og jeg får 999. Jamen, så visner de bare. Fordi en citron holder et år, så visner den. Og så kan det være, der går lang tid, inden der er nogen, der får 1000 citroner. Det tror jeg nok ikke. Men det er nok den første, der når 1000 citroner. Så bliver den idé valgt? Eller Ja, den kommer ind på sådan en speciel, udvalgte kandidater på forsiden af Sprout Out. Mm-hmm. Altså oplægget her er jo, at der er lidt mere samskabelse omkring projektet her. Fordi lad os sige, at dit rasthus, vi siger, det får 1000 citroner. Så. Eller 1 million citroner. Ja, et eller andet. Så står du her, og du kan så se, hvem der har stemt på dit projekt. Og så når du skal realisere rasthuset, det skal bygges, og det skal iværksættes. Så får de fri sengepladser. Jamen så kan du vælge, hvis du har lyst, så kan du vælge fra dem, der har stemt på det. Og sige, jeg vil gerne have dig til at hjælpe med det, og sammensætte dit team ud fra dem, der har stemt på det. Også fordi det er jo selvfølgelig dem, der er engageret i det. Så det betyder, at investerede citroner også egentlig investeret interesse og arbejdskraft? Og... Det viser jo en interesse, men helt konkret vil det jo være, at også en del af overskuddet. Fordi når man tilmelder projektet, så siger man jo, at Lars, du vil selv have 20% overskud. Og de 40% går til dem, der sætter citroner på. Så 40% af overskuddet fra rasthuset bliver fordelt ud på alle dem, der sætter citroner på. Og hvis det er for meget, så kan du sige 10%, eller for lidt, så kan du sige 50%. Hvis du faktisk kun siger 10%, ikke, så er der stadigvæk en økonomisk gevinst for folk i at sætte citroner på, men det kan være, at de synes, det er for lidt. Altså, det må man sige. Det er jo sådan et spirehus, ikke? Ja. Spirekasse, rokasse. Så Sprout Out er næsten færdig. Altså hjemmesiden sproutout.dk er færdig, bortset fra login-funktionalitet. Og vil du så bruge den til systemet? Jamen, hvis funktionaliteten med, at man kan lægge projekter ind, og man kan oprette sin profil, så er det klart, så kan man starte i morgen.